Hos Abstrus synes vi, at voksne mennesker leger for lidt. Prøv for eksempel The Hint Hunt. En slags takeaway escape room, placeret i nærheden af din arbejdsplads, julefrokost eller privatfest. Gruppens forskellige intelligenser og færdigheder kommer i spil. Hvordan holdes overblikket? Hvordan samles trådene? Pludselig opstår sammenhænge, og aha-oplevelser indtræder. Der tyses, så de andre grupper ikke hører guldkornene. Folk begynder at småløbe. Tiden rinder ud. Folk stresser, og de sidste brikker falder på plads. Med sved på panden og smil på læben, løftes sløret for uløste mysterier. Og de bedste hold får lov at løse den mystiske kasse. Prøv The Hint Hunt med Abstrus. En oplevelse ud over det sædvanlige. Men I skal nok nå at blive frustreret. Abstrus tilbyder også mange andre personalearrangementer, som team cooking, kæresopgaveløsning, teambuilding eller travløb. Læs mere på abstrus.dk.